roligt. Det skal være snu. Jeg kan også bare kigge på os. Milla holder øje med. Jeg tjekker. Okay, jeg prøver. Men jeg tror ikke, det lykkes. Jo. Men jeg kan prøve. Ja, det bliver du skal tage ned for, ellers gider vi ikke være sammen. Ja. Kom. Det er lige meget. Kom nu bare. Arbejde. Jeg synes ikke rigtigt, der er noget herinde, vi kan bruge. Nej. Skal vi gå ud? Ja. Ja. Det er godt gået, mand. Det er sgu rigtig fedt, det der. Nu kører vi, ikke også? Nu er vi stolte af dig. Nu kan du være med, ikke også? Ellers så havde det bare... Nej, så havde du været nødt til at gøre, mand. Du bestod! Smil dog, vær glad, du bestod! Nu kan du hænge ud med os og alle de andre. Ja, du kan være med! Men jeg har altså ikke... Nej, Jeg har ikke lyst til noget. at stjæle. Nej, Jo, nu er du med. Du er sej, mand. Nu kan du sagtens gøre det. Du er sej, du er sej. Du skal gøre det hele tiden, mand. Nu har du gjort det en gang. Det er ligesom være jomfru. Jeg er faktisk stolt af dig. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Jeg troede ikke, jeg kunne blive stolt af dig, men du har virkelig overrasket dig. Jamen, det er jo ikke en god ting at stjæle. Jo, det er. Hvad ævler du om, mand? Hallo, folk kan bare lade være med at sætte de der fucking priser så højt op, Hvad er der nogen, der finder ud af det? Vi har ikke arbejde, vi har ikke penge. Vi pjekker Jamen, for hvis der er skolen. nogen, der finder ud af det. Der er ikke nogen, der finder ud af det. Hvis din forældre sætter for en ny bluse, og der ikke er blevet trukket penge på post, så Sig, skal du du har bare fået med låne mig. os. Ja, lån den af os, mand. Bare sig, vi har masser af arbejde. Det skal nok gå. Det er der jo ikke noget galt i at låne tøjet og Der er noget. ikke nogen, der opdager, at du bare... Altså, hvis mor og far ser noget, så bare skyde skylden på os. Altså, vi har Jamen, masser så af... går det ud over jer. Nej. Vi er gode til at lyve, jo. Ja, ja, det skal nok klart. Nu skal du vide, hvad du har taget, ikke? Ja, Vi er fremme på bordet her. Kom. Når vi ser, at Hvad har du taget? Og så, hvor er det andet? Hvor er der ikke mere? Nå. Hey, seriøst, har du ikke taget mere end den der? Jamen, jeg tror Prøv at det. se, jeg har ikke kraft. Prøv at se, jeg har taget en kasket, ikke? Fordi at den er sådan rimelig sej kasket, der klæder mig så sådan en hue. Sådan en trøje. Og jeg har kondommer, jeg har taget dem ikke også? Og det er helt totalt. Ja, jeg har også min hættetrøje, mand. Den blev sgu for varm. Prøv at se, hvad Katrine har taget, ikke? Jeg har taget en top. Se, Katrine gør hun er dygtig, ikke? Det er hende, vi får ikke vores tøj. Jeg er bare den der overvåger, ikke? Så man, nu skal du også finde en rolle, ikke? Vi skal begynde at tage ting. Næste gang, ikke også? Tager du din store sportskasse med? Jamen, Jo, så man, der er ikke noget mænd her, hvad? men jeg tager... Prøv at se. Gud gør det så. Hvor fanden tør du så? Det har du lige bevist. En gang. 20 Nå, gange. det er kraftigt. Prøv at se, mand. Det er kun på sådan hvad brugte vi 10 minutter eller sådan noget? Du tog kun én ting. Det kan vi jo ikke En bruge gang til noget. fucking ting. Hvad? Det kan du få med hjem. Det gider vi sgu ikke have. Det gider vi ikke at have, mand. Du skal tage mere. Gå med dig, så mand. Jeg er skrid. Ja. Gå med dig, så mand. Så Så går vi op og deler ud. Kom. Hej, så mand. Gå med dig, så mand. Hvor undmod. Jeg har ikke gjort noget. Nu går jeg så over med den her. Jeg ved ikke, hvad med at lå.
gjorde sådan noget, mand. Ej, jeg kan slet ikke komme over det. Stop. Hej. Hej. Hvad hedder det? Jeg har stjålet den her bluse, og jeg fortryder det rigtig meget. Okay. Så vil jeg spørge, om det er okay, at jeg kommer tilbage med den. Jamen det er det. Jeg er glad, fordi at du kommer tilbage og fortrudt det, så du har gjort det rigtigt. Værsgo. Jamen, så tak skal du have. Hej, hej. Hej. Tager skænden mig hen. Jeg ville ønske, jeg kunne gøre det om igen. Sidder fast i dårlig